Vi, der arbejder med teknologi i hverdagen, vi ved jo om nogen, hvor meget det forandrer den verden, vi lever i. Og derfor er vi jo selvfølgelig også optaget af, at vores børn og børnebørn er rigtig godt rustet til den fremtid. Jeg hedder Mette Lundberg. Jeg er direktør for politik og kommunikation i IT-branchen. Og så er jeg en slags founder af Coding Class. Coding Class er et projekt, der skal lære børn at være kreative, men også kritiske over for teknologi. Vi kunne se, at teknologien fylder rigtig meget i børnenes hverdag. De bruger jo digitale devices og sociale medier og forskellige platforme hele dagen. Men at tro, at børn er digitale indfødte og dermed kan forstå og bruge teknologien klogt af den grund, det kan man ikke sætte lighedstegn imellem. Så vi så et behov for, at børnene skulle klædes meget bedre på. Coding Class er et 5-dages forløb. Der arbejder man både med innovation og med kodning og med præsentation af sit projekt. For eksempel vil man typisk få stillet en udfordring af en virksomhed, og så skal man så i en gruppe i klassen udtænke en teknologisk løsning, et svar på det her virkelige problem. Kode, en app, et spil, et eller andet, og så slutte af med at pitche det i en slags løvens hule over for den virksomhed, som nu har stillet opgaven. Noget af det allerbedste ved det her projekt er, at børnene kommer på banen på en helt ny måde. Vi kan se, at de bliver tændte på teknologi, og de bliver meget, meget motiveret af det her med at arbejde sammen med en virksomhed, fordi de oplever, som de siger det, at det ikke bare er at lave en opgave for opgavens skyld, men at det faktisk er noget virkeligt, de skal prøve at finde en løsning på. Vi kan se i dag, at nogle børn bliver klædt på med de her kompetencer. Fordi der er nogle skoler, nogle kommuner, der er frontrunner, men desværre er der jo også rigtig mange skoler og kommuner, hvor man ikke gør. Så det, der sker lige nu, er, at vi får skabt et A- og B-hold af børn med stærke digitale kompetencer og børn, der ikke er klædt lige så godt på til den fremtid, de skal være en del af. Vi synes jo, at vi skylder at klæde alle børn godt på. Det her projekt er jo blevet lidt af et hjertebarn for mig personligt, men i virkeligheden også for hele IT-branchen. Der er rigtig mange virksomheder, der har taget det her til sig og bakker varmt op omkring projektet. Og sidst men ikke mindst er det jo helt fantastisk, at vi nu prøver at gå helt nye veje og har etableret et samarbejde med Børnehjælpsdagen om at give det her til også anbragte børn, som jo selvfølgelig også har brug for at blive klædt på med de her kompetencer. Vores endegyldige mål med Coding Class er i virkeligheden at være med til at skabe opmærksomhed på behovet for, at børn bliver klædt bedre på digitalt. Vi vil rigtig gerne have, at børn ikke bare bliver superbrugere af teknologi, men i virkeligheden også kan være superskabere med teknologi.